Ideen kom fra en bog, jeg læste i 3. klasse, mens jeg boede i USA. Og så har det åbenbart været gennem baghovedet, og da vi så i 8. klasse skulle vælge et emne at arbejde med i forhold til interaktioner mellem dyr og mennesker, så pitchede jeg den her idé. Vi har siddet hver onsdag efter skole faktisk i vores fritid, brugt vores fritid sammen med vores vejledere, og så har vi siddet og researchet, arbejdet, udviklet det her projekt med poster og fået det hele op at køre og klar til unge forskere. Vi har arbejdet med at aktivt monitorere den antropogene, altså den menneskeskabte støjforurening i havene. Vi arbejder specielt med en meget kritisk truet hvalart, og i forhold til de politiske systemer, der er etableret for at kunne beskytte den, har vi så lavet nogle beviser for det system, vi har skabt, som effektivt vil kunne garantere sikkerhed mod støjforurening i, altså her ved den amerikanske østkyst, men som også kunne anvendes alle andre steder i verden. Vi har udviklet det første monitoreringssystem, som kan blive implementeret meget let, og så vi kan få kontrol over støjforureningen i den amerikanske østkyst. Vi har sendt en e-mail ind til DTU, og så er vi kommet i kontakt med Danmarks førende marineforsker. Og så har vi haft noget sparringsmøde med ham. Han har vejledt os lidt. Og vi har også taget kontakt til en helt del internationale forskere, som bare vil sætte at tage initiativ og ture og spørge om hjælp. Afbrug alt, hvad du har. Fyr det hele af. Lav en hel masse fejl. Lær fra det. Og gør det bedste.